Nyere Skole. Jeg hedder Gitte Buchau, og jeg er direktør for WSPA her i Danmark. Og jeg vil gerne sige tusind tak for den fantastiske donation, vi har fået fra jer. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan det lykkedes for jer at samle så mange penge ind. Næsten 39.000 kroner, det er virkelig helt fantastisk flot. Det betyder enormt meget for os, virkelig fra hjertet, en rigtig stor tak, fordi I på den her flotte måde er med til at støtte WSPA's arbejde for dyr over hele verden. Som jeg har forstået, så har I ikke øremærket jeres donation til et specifikt projekt, men jeg vil foreslå, at vi bruger donationen til at støtte vores arbejde for hunde. Der er jo millioner af hunde, som hver år mister livet, fordi de bliver aflivet på grusom vis, og der er bjørne, som bliver mishandlet i voldsomme bjørne-hundekampe i Pakistan.